Strike team. De er tilføjet, så man kan sende strike teamet til personen. Og der kommer de. Ja, trækker mod. Ja, yeah, pengene værd. Jeg kan lige se dig køre der, hej! Stop dem, Michael, I believe in you! Ah, han er død. Er han død? Ja. Lop sig selv? Jamen, det er fordi, de har bodyguards, jo. Oh, han har en buzzard! Han har en buzzard, han kommer! Jeg har minigun! Fuck! Ja, hvornår kommer han? Jeg er klar til ham! Det er sat med været sejt, hvis jeg havde dræbt ham der. Han kommer, Michael, han kommer! Han er low HP! Okay. Ja, han er lige over mig. Han er lige over mig, så jeg kan ikke skyde, når han er lige over mig. Oh, jeg fik ham! Homing. Ja. Men jeg var i luften, der skød den af. Wow. Okay. Yeah, I'm good. I'm just parking over here. That's right. Jeg havde ikke regnet med, at du flyver så langt. Prøv lige at køre helt ind mega tæt på raketmotoren. Okay. Ikke nu. Ja, endnu til dig. Sådan der. Ja! Ej, op og død! Ej, fuck! Hvor nice. Heist prep paramedic equipment. Okay, det her er for et nyt sted. Ja, det ser lidt nyt ud, gør det ikke? Okay, det er den der... Steal an ambulance. Okay. Okay, jeg hopper om bag. Flyt dig, bitch! Go! Jeg har skaffet lige cops efter os. Ja, nu kan jeg ikke se vejen længere. Lose the cops! Dude, jeg ringer til Lester. Det kan jeg ikke, så ikke. Jo. Problem solved. Hurtigt, tror jeg. Håber jeg. Remove wanted level. Så! Alright. Det var den første setup. Prep complete. Ambulance. Hvad helvede? Okay, oh, yeah. Jeg skal have det her på. Ja, du skal... Lene var bare sådan en snip-pimp. skal du købe noget sne? Ja, jeg ved ikke, hvad jeg skal. Jeg skal bare gøre, som om jeg er med. Okay, jeg kan faktisk godt lide det look her. Det er nice. Du ligner virkelig sådan en fucking pimp. Eller en pimp, ja. Jeg er pimp fra Alaska. Jeg skal køre ambulancen. Ja, yeah. jeg skal køre den her. Hvorfor står min weaponized Tampa bare der og venter? Imens jeg skal køre det lort her. Lige nu der kører jeg bare. Ja, jeg skulle splitte op med dig her. Hvad? Jeg skal her. Gad vide om du skal skyde helikopteren ned, så skal jeg være den første medical responder. Hvad sejt. Den skal et eller andet sted hen. Til meet, der skal jeg bare følge den. Ja, sådan der er her nu. Jeg skal ind i det her sted. Jeg må ikke tage min våben frem, fordi så bliver jeg busted. Jo. Alright, jeg er inde. Remember to act cool, you're supposed to be paramedics. Okay, ui. Jeg skal stille intel. Det betyder, at jeg skal skyde noget nu. Okay, jeg står og kigger igennem lige. Yes. Oh my god, jeg skal tjekke dem for en eller anden fucking ting, de har på dem. Hvad? Indtil videre ved de ikke, jeg er her. Jeg har dræbt 2. Nå? Skal du 3. gå stealthy mode? Nej, det skal jeg ikke, men det gør jeg. Nå, jeg er sådan undercover, så jeg må ikke tage våben frem. Jeg går rundt ind i et hospital. Der er rigtig mange mennesker her. Hey, undskyld! Shit! No, dude, what have you done? Oh, nej. Jeg vidste bare ikke, at... Okay. Han sagde med mig, heads out, pyramid. Ja, paramedics have blown their cover. Yeah. Jamen, det var mit cover, der lige blev blown der. Det er skidt, det her. Det er skidt! Jeg skal flyve! Nej! Jeg skal... Nej! Hvis du skal flyve, så har vi tabt. Oh, shit!
Okay. It's going good, the helicopter. Fuck, okay, it's going good. Okay, that will be the laptop. Download the data and get out of there. Jeg pakker computeren herinde, Michael. Jeg er klar lige om lidt. Ja. Yeah. It's County Coroners. Okay, det er dig. Oh god, jeg bliver... God. Nej, er det ved det byen, der skal lande? Hvad fanden er det her? Jeg bliver dræbt på den her måde. Sådan er. Nå, skal du hente mig nu? Ja. Nice. Nej. Jo. Men jeg ved ikke, hvad jeg skal lande. Jamen, det finder vi ud af lige om lidt, fordi jeg er på vej ud nu. Jeg blev ramt af en shotgun, jeg har ingen HP. Okay, jeg kommer. Den er lidt svær, når man er alene, fordi jeg tror, det er jo meningen, vi optimalt kan være to på hver hold her. Ja. Jeg har nogen til at hjælpe med at push. Ja. Problemet er ikke, at om jeg kan tabe dem eller ej. Det er mest sådan, hvis de har en shotgun, så kan jeg dø på et skud. Oh, fuck! Okay, I'm down. Hold udenfor. Okay, så det lyder ikke godt. Altså jeg har da kalet igen. Okay. Der er mange, mand! Jeg kommer ud nu her, Michael. Det var ikke længe. Ja. Der er folk herude foran mig. Fuck! Go to the savage. Regroup in the savage. Ja, du er herude! Jeg kommer! Michael, du... Oh. NEJ! NEJ! Kom! Jeg flyver! I got it! Kom! I'm master pilot. Ud af ingenting, så flipper du bare. Jeg tænkte, hvad det sker. Okay, let's go. Oh my god, jeg finder den her landing her. Alt du skal gøre er lidt stille tryk på S nu. Og det? Nej! Hvad sker? Lad os se, altså nu er der under træet, hvad er det her? Nej, så trykker du bare 8, sådan tap 8 en lille bitte smule. Ja, det gør jeg. Hvorfor skulle du være piloten? Hey man, you see, it's just fine. Perfekt. Næsten. Næsten? Setup passed. Ja, yeah, okay, sure, perfekt. Alright, nu skal vi ud og skaffe... Jeg tror, vi skal ud og skaffe flyvende biler. Yep. Vent. Oh my god! Hvor fanden du henne? Jeg står lige ved siden af, jeg står herhen ved indgangen. Michael, det er ikke vores! Fuck nej, jeg vil tage ham ud af den. Jo. Jeg skal ud og skaffe de, hvad var det, vi skulle skaffe? Deluxe også. Jeg tror, det er dem, der kan flyve. Det er det også. Okay, lad os bruge vores tamper til det her. Vi skal dræbe alle de her security guards for at finde en nøgle. Ja, jeg har fået. Okay, nice. Okay, der er på stykker henne. Det er et flot hus. Ja, okay. Dips på den grå. Jeg tager den blå her. Alright. Og den laver sådan en tsss-lyd, når man åbner den. Okay, så... Nå, der er ikke noget specielt ved dem endnu. Nej. Jeg kan ikke flyve endnu. Vi skal respawn. Ja. Altså, den kører ikke dårligt. Den handler faktisk ret godt, den her. Ja, nemlig. Jeg skulle lige sige, den kører ikke dårligt. Jeg vælger bare en eller anden mat farve, tror jeg. Ja, fuck it. Det bliver bare en sort bil. Alright, jeg har resprayet min. Ja, me too. Så skal vi aflevere dem. To the facilitar. Facilitar. Jeg kører om næsten. Shit! Kan du med? Næsten. Jeg vidste ikke, om jeg tog at commit til det. Jeg kører ham ned. Kørte du ham ned? Ja.
Det er bare fordi... Han skal efter mig! Mikael, vi er stadig i mission, og det kan godt være, han gør alt for at smadre os. Vi skal jo hente to mere. Sådan. Ja, vi skal dem alle sammen. Ja, jeg har overlevet min. Okay, hvor er I at? Hvor står der? Ja, det her. Nå! Okay. Vi ses! Vent, hvor gjorde han det? Han er oppe... Det er sgu ikke. Jeg kan ikke se ham. Ja, det kommer op fra luften af. Ja, det var et helikopter. Jeg så ham også, da jeg døde. Ja, okay. Ja, han er off the radar. Okay. Ja, kom igen. Hold over. Kæft! Et røvhul, mand. Det er ham ja. Der, du kørte over, Michael. Se, jeg vidste, du ikke skulle have kørt ham over. Han er lige under os. Han låser, han låser. Jeg hopper. Nej, jeg skulle ikke have hoppet. Michael, vi blev ikke ramt. fuck. Jeg hoppede også så. Jeg troede, vi blev ramt der. Sådan der, jeg resprayer nummer to. Den skal være brushed steel. Nej, den skal sgu være guld, skal den. Pure dude, gold. Dude, vi skal gemme os lidt, jo. Vi skal gemme os i natten. Nå, det er for sent. Jeg er pure gold. Jeg skynder mig at køre den tilbage så hurtigt som muligt, så en eller anden svin ikke skyder mig. Nej! Hårdt, der var en, der havde lagt en mine, men jeg sprang ikke i luften. That was weird. Set up signal intercepts launch. Ja. Og det er den der, hvor vi... Jeg tror, vi skal flyve nu. Jeg håber jeg. Yeah. Go to a deluxe. Will do. Ja, yeah, I'm gonna take them. Steps one sorta. Yeah. Okay. Det er min den her. Den er okay. Jeg lavet. Good. Ja, vi har machine gun og homing missile. Jeg tror, vi skal tage ud til nogle forskellige. Jeg tager ud til... Okay. Lad mig lige se på mappen i stedet for. Okay, jeg tager C. Nå, okay, jeg tager okay. D. Jeg tager D, så. Jeg tager B. Hvad? De skyder efter os, hvis vi hacker dem. Jeg hacker dem nu. Nej, go to open security. Okay, jeg hacker nu. Ja, jeg hacker også. Åh, okay. Der er du ret i. Jeg kører op på den side i stedet for. Dammit. Åh, oh, så går det. Ja, sådan der. Oh, fuck. Hvad så? Vil du skyde mig, eller hvad? Haha. Nå, okay. Destroy it. Okay. Så nej, jeg har hacket min. Destroy the target. Will do. Okay, jeg går til C så. Wow, okay. Ja, jeg kører efter A. 80%. Done. Ja, her også. Jeg skal jo ødelægge mit target. Så nu skal vi vente på et eller andet nyt objekt. On the water. Okay. Men de er kommet nu, de der marker der. Ja. Okay, jeg kører til C og D. Okay, jeg kører B. Hvordan fanden skal vi skyde dem, hvis du er vandet? Skal vi ud køre vandet? Nej, jeg tror vi skal... Jeg ved med, at vi bare skal tage en båd. Vi må lige se, om han siger noget, når vi kommer derud af. For jeg tør ikke at tage chancen, Michael. Hvis den her går i stykker, det er garanteret ikke så godt. Måske er den der kan gå under vand. Nå, never mind. Vi kan hoppe. Woo! Ah. Oh shit! Fuck, hvor sygt! Er det godt? Ja! Hvad er det? No! Nice! Ja, det er det for sygt. Det er svært at styre. Jamen, den drejer vildt godt, nemlig. Så jeg tror, det meste er derfor. Og så glider en lille smule. Ja. Og nej, jeg er oppe og hack dem. Please don't shoot me. De skyder mig. Kan vi køre på vandet? Ja, vi kan køre på vandet. Ved, tryk X. Ja, jeg hopper lige. Jeg hopper på vejen. Nå, men du kan hoppe på vandet, ja. Okay. Woo! Wow! Hey! Ja, jeg hackede den ene. Nice. Okay, jeg er død. Holy shit. Aw, damn it. Ja, yeah, jeg var ikke lige klar på, at de kunne skyde så godt. Nej, okay, det er fint nok. Vi restarter bare. Quick restart, page up. Vi starter så til vand. Vi har hopper modules. Okay, vi starter med vand. Fint nok. Jeg hopper bare lige rundt for at lære det. Jeg hopper det med. Drifting. Man kan drift. Man kan fucking drift med det her. Whee! Fuck. Der døde jeg derude. Oh, fuck. No! Den er da mega awesome. Okay, jeg var ind under. Jeg ved ikke lige, om jeg ved ikke, hvad jeg kommer ind og dyrt. Okay, jeg er 80% med den her. Okay, min strategi for at hacke dem, det er bare
drift rundt om sådan godt og hvad. Okay. Oh, jeg hacker nummer to. Snacks, inventory, ja. Den her orden er hacket og færdig. Men vi er næsten færdig, nu skal vi bare finde ud af hvad vi så skal. Eller hvad med at vi skal op i luften nu? Hvad med vi er? Airport. Og hopper mode. Åh, oh, det er sygt. Må jeg prøve at tage flyhop i hopper mode? Never mind. Jo, oh, oh, shit. Jeg kan op ad en straight mur. Wow. Okay. Sådan. Let's go. Okay, I'm at. Jeg går. Ja, jeg går. Remember, nå, kan vi hack to? Nej, det kan vi ikke. Press X. Oh, hold control ind, så flyver vi. Oh shit. Åh, fuck, der er fly her. Shit! Wow, dude! Jeg lander på flyet! No! Vi skal være højere op, vi skal være højere op. Okay, jeg er over flyet nu. Woo! Ja, jeg er bare lige på dens level. Okay, okay. Jeg prøver at lande på flyet. Okay, jeg gør det samme så. Det er klart, det er klart, når vi kommer foran. Det er lidt Ja, den flyver lige så hurtigt som os, gør der hvad? Alright, jeg er på den. Hopper af, fanden hopper af! Nej, Mikael, du skal ikke tage hopper af, så smadrer du væk. Okay, jeg er på den, no worries. Okay, du skyder efter os. Oh shit, jeg tager mig af dem. Okay. Løb ved med hack. Wow, det er sygt! Fuck! Nej! Okay! Sådan! Jeg kommer, Michael! Åh, det er så sygt! Du flyver bare lige ved siden af den! Oj, ja! Okay! Det tænder mig godt! Ja! Jeg kommer ned på den igen! Ja, okay! I'm on it! Yes, I'm on it! Oh, hej, Michael! Hey, man! Oh, sorry! Nice! Okay, I save. Oh, vi kan smadre den. Whoa! Okay, hvordan kommer vi så ned igen? Okay, shift, okay. Oh, vi skal deliver den nu. Den er godt, der siger os. Ja, jeg prøver at smadre den. Sådan der. Den ene er ødelagt. Ja, jeg har fået det til dem her nu. Og to er ødelagt. Ja, nice. Let's go back. Åh, oh, mand, vi Michael, flyv så stille som muligt. Dammit. Hvad tager fanden det af, så? Åh! Dude, vi kan så stille i luften. Nå ja. Nå ja, vi hopper sgu da, det havde jeg glemt. Jeg synes nok, det gik lidt langsomt på et tidspunkt. Åh, oh, let's go. Jeg er lige hernede over på det der regeringshus. Jamen, jeg prøver at tage hopper af, så. Ja, så falder man. Jeg tager lige hopper på igen. Wow, shit! Åh, nice! Det var cool, det der. Det var så fed mission. Setup. Okay, endnu setup. Ja, det var et setup, ja. Der er tre setup missioner, og så et heist. Tror jeg. Lad mig lige se, om jeg har fået den billigere nu, egentlig. Ja, jeg kan købe den billigt nu, Michael. Nice. Det gør jeg, satme. Okay. Sådan er så min flyvende bil er færdig. Den ser lidt mærkelig ud, faktisk. Nej, det er bare mest bagfra. Den ser okay ud fra sådan siden. Jeg havde ikke lige regnet med, at den var så orange bagpå. Dude, kan du lave det her i hopper?
Vi ser, hvad der sker, hvis man gør. Ja, så gør man bare sådan her. Skal du med i den her, eller kører du i din egen? Hvor langt skal vi? Aner det ikke. 8 kilometer. Okay, jeg kommer med her. Sorry. Nej, Michael. Okay, I'm coming. What the fuck are you doing? Sorry, det er fordi, jeg kan ikke styre den, når jeg har den i hopper. Jeg tager den lige ud, sådan her. Let's go. Hey, man, you have cool wheels. Tak. Fuck! Holy shit! Jeg kan ikke finde noget af det! Det er så godt, det er så godt, det er som jeg er til at flyve! Hallo! Det er så dårlig, jeg er sgu ikke! Okay, sådan, nu, sådan, vi kører! Nej, vi flyver, dude! Come on! Ja, vi flyver! Skal vi lige lave et flip, dude? Okay, godt for det. Oh yeah. Oh. Calculated. Yeah. It's the control tower. Hvad nu hvis jeg bare dropper dig helt derop i stedet for at du behøver at gå ind ad bunden? Hvad? Top floor of the control tower, skal jeg. Ja. Fordi jeg vil ved med at der er masser derinde at skyde, så måske er det bare hurtigt at gøre sådan her. Se, det kunne godt være svært at komme ind af de vinduer der, dog, så... Hvor blev du af? Er du hoppet ud? Ja. Åh. Oh. Jeg er rimelig sikker på, at du ikke kan gøre noget derfra. Der er vinduet lige her, i hvert fald. Ja, prøv at se, om du ødelægte dig og gå ind. Nej! På min skærm, der laggede du næsten ud over. Ej, jeg kan ikke skrive rundt. Shit, okay. Åh. Oh. Kan du hoppe herned? Nej! Nej, Michael, vi har et liv! Nå, nej, vi har ikke et liv, det er bare en prep mission, det er det. Hey, når du spawner lidt eller noget. Shit! Okay, jeg venter på dig herude. Nå, vent. Vi har militæruniformer på. Så vi er undercover, ja. Jamen, så kommer jeg op med dig. Jeg er lidt smået nu, det vil jeg. Nå, okay. Det er fint nok. Jeg går ned igen og venter på dig i bilen. Jeg er på second floor, hedder det. Kunne du høre, hvad han sagde? Nej. Jeg er helt nede i bunden. Nå, han sagde til mig, ham der Lester der. Hey, you do know there's an elevator, right? Nej, vel? Fucking cunt. Fuck, hvor er der langt op, mand. Jeg er på 6. etage nu. Sådan der. Hey, ja. Yeah. Fuck the elevator. Har du fundet elevatoren? Yep. Michael. Dårlige nyheder. Hvad så? Okay, jeg downloader. Nå, okay. De begyndte lige hurtigt at skyde på mig, fordi jeg løb ind i dem. Oh shit! Ikke godt for mig, de begynder at skyde på mig hernede. Jeg skulle have gået med dig op, jeg skulle. Jeg tjekker, om jeg ikke kan smadre den her bil igennem vinduet. Åh, hej Michael! Jeg ser dig smadre! Åh, kan jeg vide, om du ikke... Oh shit, ah! Hey man! Så er det, kan du ikke gå igennem, dude? Prøv at se, om du ikke kan gå igennem... fuck, jeg kan ikke komme tæt nok på. Nej, jeg kan ikke komme ud. Jamen, det kunne være fedt, hvis du kunne F og så igennem vinduet. Åh! Yes, okay, jeg prøver. Som en glitch eller... Ja, jeg fucker. Jeg fucker. Dude, vi skal stille helikopteren. Åh. Oh. Ja, jeg håber du snart er her. De er ikke glade for mig hernede. Boing! Åh, oh, jeg er død. Død? Ja, min bil holder derude, så du kan bare bruge den. Okay. Oh, shit! Okay! Fuck! Ja, der var et par folk. Der var et par mennesker derude, jeg synes sådan. Michael, jeg er her igen. Nej, hvor er min bil? Den er blevet impoundet! Bitches. Det har blevet svært, Michael. Er cool over på den anden side. Ja, lad os tage den bil der. Ja, og så over til nej, ja. Oh, vent. Den anden side? Den er fucking langt væk. Flyver lige foran dig. Ja, men den er mega langt væk. Den er ikke om på den anden side, den er helt nede i bunden af mappen.
What? Yeah. How are we gonna get down there? The jet? The jet. Hvad? Det er Emisoners? Ja, ja, du tager den der, jeg tager den anden. What? Ja, du okay. Skal flyve, Michael. Bad news. Fuck sake. Og jeg skal bruge en runway også. Ja, der skal, ja, du skal bare lige ud og have lidt fart på, og så er det godt. Jeg er styrtet. Jeg er styrtet. Er du styrtet? Nej, nej, Michael. Michael! Jeg trykker 8 for at komme op, men jeg har glemt, det var her, jeg skulle trykke 5, jo. Okay, der er endnu en jet lige her. Og der er rigtig mange folk omkring mig. Holy shit. Husk, der er en jet lige der, hvor du først sagde det. Ja. Ja. Ja, hvorfor? Ja, og så tryk G, så vi får noget mere fart på. G? Ja, G for gear op. Så tager du din hjul op. Okay, let's go. Oh, min vehicle er i impound hernede. Jeg henter lige min bil, og så kommer med derhen. Okay. Okay, jeg har min bil. Okay, Michael. Hold them off, jeg er der snart. Ja. Jeg kan se. Snacks. Pisvasser. Det giver ikke HP. Nej, pisvasser giver dig ikke HP. Det gør dig fuld. Så pas på. Hej, Michael. Er du sikker på, at jeg ikke burde flyve den der? Ja. Okay. Du vil gerne komme med, hvis der. Jeg vil gerne med. Okay. Se, den landing fucker jeg op. Jamen det er derfor, jeg spurgte, at jeg ikke skulle flyve. Nej. Okay, good. Go. What, det er en mærkelig helikopter, det her. Okay, vi ses dernede. Nå, tager du det ikke, hva'? Hej. Okay. Så ser vi den langsomste landing nogensinde. Amen. Oh. Nice. Okay. But it's fucking precise. Ja, præcis. Good job. Okay, jeg tror, vi siger som geeks, eller sådan en laboratorium. Oi. Okay. Eller overhovedet ikke. Hvad sagde du? Hvad sagde du? Troede du, vi var nogle geeks amatører? Ja. Okay, hvad vil du være? Jeg vil gerne være den her. The Slink. Ja, det vil... Ja, jeg tager bare den her, så det er også fint. Oj, det ser cool ud. Mhm. Vi skal fandme ud og være noget sneaky beaky, du. Yeah. Ja. Gå om bag... Gå om på den anden side, og til at du kan se... Sidde lige ved siden af mig og styre noget. Michael? Yep. What? Press... Nej. Press H to appear in stealth mode. Sådan der. Så er vi i stealth mode. Oh, the pilot has turned our stealth mode. All pilot and passenger weapons are unavailable as the killer will not appear on enemy radars or maps. Ooh. Ooh. Okay. Put it down carefully, så er det godt, det kan være, der fly. Ja. Okay. Let's go, Vi skal være sneaky beaky. Okay, så tager han pistol frem i stedet for. Here we go. Der er den her, og nok er jeg. Go to the rear entrance. Ja, vi skal om på den der side, du går på lige nu. Okay, jeg skyder ham langt væk. Skyder ham tæt på, så. Er det ham, der står lige foran dig, du mener? Ja, lige foran mig står der en. Okay. 3, 2, 1. Nej, glem det. Der står to lige sådan ham langt væk. Jeg skyder bare det ham her tæt på. Okay, så skyder jeg kameraet. Der er kamera derovre, man kan se det på mappen. 3, 2, 1, go. Alright. Se, der står nemlig to lige derovre. Ja. Ja, jeg tror ikke, de kan se ham der. Hvis du bare skyder ham der lige nu, så skyder vi de der to sammen. Ja, okay, okay, jeg skyder ham til højre. 3, 2, 1, go. Nice. Okay, der er egentlig kilder. Shit, de kommer vores vej. Ja, I kommer. Okay, jeg tager den bag os der, okay? Okay. Så skyder vi på kryds. Det er fint. Jeg tager den bagerste. Eller, du tager den bagerste. Ja. 3, 2, 1, okay. Oh shit, Michael! Okay. Okay, der er ikke noget ham. Okay.
Get ready, get into cover. Okay, jeg er ved kameraet nu i hvert fald. Ja, jeg ser også et kamera. Oh, ja, cover. Okay, jeg skyder ham vagten. Skyder du vagten? Okay, fint. Ja. 3, 2, 1. Okay, tager du koderne? Ja. Nice. How do we search him? Okay. You can't get down to the server farm through the main doors. Go around the side of the facility to find the entrance. Skal vi rundt om siden? Vi må nok holde lade være med at sprinte for tæt på dem. Vi skal med det der kamera der, sådan der. Shit! Jeg skal vagt den. Jeg skal til højre. Ja, 3, 2, 1, go! Okay. Okay. Los Santos Government Facility. Oj, så tager vi bare elevatoren ned. Okay. Så vi har sneaket igennem det hele, og så tager vi elevatoren. Oj, pas på ham der. Sneak, dude, sneak. Shit. Pas på ham der. Okay, jeg skyder ham der. Ja. Der kommer vagt rundt om hjørnet hele tiden, tror jeg. Han står herovre imellem herovre. Ja, han kommer til dig nu. Kæft, hvor Lester bare irriterende at høre på. Slut ham. Fuck. Okay. Okay, lad os gå til AB, der står ikke nogen hernede. Okay, ja, lad os gøre det. Ja, der står en. Han går lige der. Jeg tager ham. Ja. Burde vi split op i stedet for at gøre det hurtigere? Så jeg går og ser det. Ja, det kan vi gøre. Okay, jeg går mod ser det, så. Jeg står vagt. Bare rolig, dude. Jeg er professionel til Hitman. Bare rolig, dude. Jeg er rigtig god til Need Speed. Okay. De der er nede ved B. Ja, jeg er nede ved C nu. Jeg fik en. Kan jeg gå ind og hacker? Jeg går ind og hacker. Hvordan ved jeg, hvad den skal hookes op til? En anelse. Jeg har bare taget ting. Nå, ja, sådan der. Okay, man skal bare sådan get det. Lidt get eller ej. Ja, han ved D nu. Jeg hacker. Jeg er alien med. Test. Alle fire forkert, okay. Alle fire forkert igen. God damn it. Ja, jeg failed. God damn it. Ja, yeah, sorry. Jeg skal hack den igen. Michael, du skal hen og beskytte mig. Okay. Sådan der, jeg fik den. Shit, de står skud på mig. Ja, til venstre. Ud til hvor jeg er. Ja, jeg løber ud til hvor du er. Jo. Ja, mand. Okay. Shit, dude, de er over det hele. Okay, let's move. Fuck. Ligger. Go. Vi skal ind her. Fuck. Jeg tager meget damage. Det er også. Jeg er næsten død. Løb. Følger. Jeg er død. Satans. No. Dammit. Ja, go. Der står en herop. Holy shit. Au. Ja, død. Nice, go. Og så chiller vi bare elevatoren ud herfra. Yo, guys. What's up, boys? Det må være bulletproof glass. Jeg håber, at det ser godt nok en dårlig våben, de har. Okay, fuck, man. Nej. Op til taget. Shit, vi skal forbi dem her. Ja. Skal vi? Okay, dude, ud til venstre. Jeg blev skudt af helikopteren, lad os skynde os. Ja. Jeg har næsten ikke noget håb, at jeg skal i cover, så jeg kan komme op på halv igen. Jeg har minigun. Nå ja, minigunnen. Nej, den har jeg ikke alligevel, åbenbart ikke. Okay, det har jeg heller ikke. Jeg tager mig helikopterne. Jeg vil sige, jeg er lige så snap. Okay, hvad er det dig? Ja. Okay. Au. Jeg bliver skudt af et eller andet fra siden af. Ja. Okay, lad os ryk. Pas på, ham der står bag SWAT-bilen eller sådan noget. Han død. Go. Shit! De helikopter der, de er sgu heller ikke lige for flinke. Okay. Du skal lige vil flyve, så vi sætter bare lige gå op, og så lige vente på, at du kommer derop. Ja, jeg løber lige baner, men ja. Okay. Jeg er pilot død. Let's go. Okay, jeg fik ham, om du sad i den. Jeg kommer. Go. I'm in. Go. Okay, jeg kan ikke skyde stadig. While in stealth mode, you will lose your wanted level quicker.
Sådan der, vi burde miste vores politi lidt hurtigt. Ja, hold da op. Okay, de kunne slet ikke finde os lige pludselig. Er det fyldt noget? Ja, de søger noget i hvert fald. Sådan der. Good job, man. Yeah, you too. Set up past. Åh, så fik du sgu platinum, hva'? Yeah. Okay. Sådan, nu skal vi assigne penge og alt det der pis. Okay, sådan der. Se, nu skal vi vælge, hvem der skal have flest penge, og jeg får 500.000, du får 100.000. Det synes jeg, der er meget fair. Meget. Jeg tror, det er fordi, jeg har betalt for den der high setup og sådan noget, men 15 er det mindste, jeg kan gøre. Er du glad nu, hva'? Er du glad? Dit svin! I'm ready now! need money? Lol! Okay, jeg skal være ham her. Hoi, jo, boy. Yeah, alright. Go. Vil du prøve at køre den, eller hvad? Nå, det er den nye. Ja, det ved jeg. Jeg skal være syg indtil videre, men ellers så er jeg bare den bedste kører i verden. Fuck! Meningen. Fuck, Drift King. Alright. Ja, den kører fint. Måske lidt på vej også. Ja. Den hopper fint på vej i hvert fald. Den hopper helt fint. I woke up in a new Bugatti. I woke up in a new Citroën Berlingo. Oh, det er den til venstre. Fuck. Sorry. Nej, Michael, du skal ikke hoppe ud. Det kan jeg se. Okay. Det virkede. Okay, det. Ja. Nå, så er der kamera i gang. Ja. Oj. Åh, vi skal ned underground igen. Hvad helvede, jeg har mistet mit hår. Mist din hat? Jeg både mistet mit... Nå, nu er jeg min hat på igen. Let's go. Oh shit. Åh, jeg er død. Sorry. Er du død? Hvad? Lige pludselig... I don't know, shotgun. Hvad? Der var ikke der. Jeg vidste ikke om jeg var low. Var jeg low HP? I don't know. Der var ikke nogen. Der var ikke nogen tæt på os. Nej. Det var bare boop. Nu har jeg det mindste fuld HP, så det er altid noget. Jeg går lige hurtigt i cover her. Vi skal lige være sikre på, at vi kan... Push frem. Ah, fuck! Lige fra højre. Jeg dør. Ja. Mit HP er mega low. Lige ud til højre. Jeg bliver der. Shit, mit HP. Jeg går ind og æder snacks. Der er ikke flere nu. Ja, jeg har fuld HP igen. Vi skal herhen, Mikael. Nå, nej, vi skal hernede. Nå, shit. Ja, jeg skal. Du har den været til starten med. Jo. Jeg bliver der. Holy shit, den er stor, den base her. Åh, fuck, jeg er død! Dude, jeg havde så meget HP lige pludselig. Boop. Sorry. Okay, jeg stiller mig i cover her. De har en sniper. Det er 100% en sniper, dude. Det er skadet. Det er skadet satan, mand. Han står der nede bagved. Okay, nu er vi HP grøn. Okay, det er godt. Fik du ham? Nej, han er stadig i live der nede bagved. Pas på, det er ham med sniperen, eller hvad fanden nu lige skal forestille, han har. Han der. Nice. Vi skal hen til War Room. Ja. Det er sygt. Det her er en Why not? Okay, oh shit. Okay. Jeg tager en her. Okay. Okay. Spring alt. Nå, du kan også højreklik for machine guns. Kældigt. Ja, hvad fanden vil bruge machine guns? Sådan. Så er vi færdig med at spille computer. Past. Nå, det er Act 1. Ja, der er mere, dude. Ja, Act 1. Potential earnings, det er 812 nu. Fik du din 500?
Jeg fik 690. Ej! Jo! Okay. Så det! Flest time bonus! 740! Og jeg fik 171 total cash. Hold kæft, hvor er det snød. Jeg fik 740. Åh, jeg skulle ikke have givet dig flere penge. Hey, hvis du kunne lide videoen, hvorfor ikke se en mere? Hvad lander der med? Højre. Venstre. Venstre.